Hey, goddag YouTube. Velkommen til Den Danske Brumbasse. Mit navn er Brian, og i dag har jeg planer om at tage ud og kigge på nogle modeller. Noget traktor... Nej, jeg tror, jeg aner ikke helt præcis, hvad det er, men jeg så nogle billeder. Og jeg var ret fascineret af de billeder. Jeg var ret fascineret af de modeller, der er blevet stillet. Så jeg vil tage op på en messe oppe i Aarhus og kigge på nogle modeller. Eventuelt tage nogle billeder. Det er så simpelt alt, hvad jeg vil gøre nu. Og jeg tænker, jeg vil tage jer med. For uden jer, så kan jeg ikke rigtig tage nogle billeder. Så jeg synes, vi skulle bare se at dingle ud af. Vi er lige ankommet herop i Aarhus og har sådan set hallen lige foran os. Så vi går ind, og så ser vi, hvad delen det er for noget, de har by på herinde. Aner det ikke, men der er faktisk parkeringspladsen godt pakket. Det vil jeg love at vide. Den er pænt godt pakket. Så jeg stiger ud nu, altså. så kigger jeg mig omkring derinde. Okay. Så har jeg været derinde forbi, kigge mig lidt omkring, se hvad det egentlig havde at byde på. Der var mange spændende ting. Så nogle af tingene faktisk vækkede mine barndomsminder frem. Lidt mystisk, og på en rar måde. Jeg skal stadigvæk overskride en grænse, når jeg skal ind og filme blandt andre, så det bliver højst sandsynligt bare sådan noget, man kalder. Lad os kigge lidt omkring, og så var det bare det og med uden lyd. Og
hader mig selv for det. Det gør jeg vildt. For jeg ville så gerne kunne lave klip og bare optage og bare snakke og bare gøre dit og datten. Og nu var der så lidt misundelse, kan jeg mærke i min krop fra i går. Eller var det i dag? Var det i morges? Men igen, der er så forskel på mig og den person, jeg har misundelsen imod. Det er ikke en negativ misundelse. Det er en misundelse, der er positiv på hans side. Altså, det er godt, han kan. Eller det er skidt, jeg ikke kan. Og det er en rigtig pølse, at jeg et eller andet sted har det her besværlige svær ved at gøre det. Fordi det er jo bare at tage kameraet frem, passe dig selv, gør dine ting, snak til kameraet og så gå og passe dig selv. Altså, men der er bare et eller andet frustrerende over det, og tanken om, hvad folk de tænker, synes, mener, føler og så videre omkring en. Det har jeg meget, meget svært ved at se ud over og kapere, og hvorfor, det ved jeg skisme ikke. Men der er ingen tvivl om, du går med sådan en stor kamera, og du går og snakker til det ser også mystisk ud, mand. Så jeg tror bare, vi lukker og slukker her. Tak for nu. Og skal jeg se, om jeg kan finde min kapsel igen. Har jeg været så snedig at lægge den? Ja. Jo. Nej. Det ved jeg faktisk ikke engang, hvor filen den er blevet af. Jeg havde den i midt af lommen før. Det har jeg så ikke længere. Hvor har vi så gjort af hende? Jeg ved faktisk ikke engang. Det var det. Her. Jeg har fundet den. Kommer her.